I Norge er det fri Norge. Er det dig, Jonathan? Hej, hej. Hej. Hvad laver du? Det er du på lade? Det jeg laver, Christian. Er det arbejde? Det er arbejde, ja. Er det Mette? Er du nede, Mette? Ja. For helvede, altså. Det er fredagsstemning på kulturet. Og det er bare for vildt. Det er hammersvært, synes jeg. Det der med at finde motivation til at lave en vlog hver dag. Især når der ikke sker noget, som er hammerspændende for jer at følge med i. Jeg har ikke fået klippet vloggen fra i går. Men jeg er så også sådan demotiveret for det, fordi jeg synes sgu ikke rigtigt, der skete sådan noget. Og i dag tænker jeg også, jamen nu skal vi lige arbejde færdigt her, og så rykker jeg jo bare hjem, og så skal jeg jo formodentlig prøve at arbejde videre på et andet projekt. Der er ikke sådan, rigtig nogen plan om, at der skal ske det vilde. Så jeg ved sgu ikke rigtigt. Jeg har godt nok en anderledes respekt for de mennesker. Og nu er det jo selvfølgelig kun Kasper Harding i Danmark, der laver daily vlogs. Men jeg har respekt for de mennesker, der laver det, fordi det med at finde på hver fucking eneste dag, det synes jeg godt nok, det er en lille smule hårdt. Eller hårdt. Wow. Som om, at det overhovedet på nogen som helst måde er hårdt. Men det er da lidt svært at holde kadencen. Det må jeg nok indrømme. Hold kæft, det ser lidt. Hvor man døber? Det ville jeg gøre, hvis jeg var vietnameser. Det er jo fandme det, hun. Hvorfor? Det er med lækkert ud. Jeg tror, der er fløde i det her. Det er thai-fredag i dag. Thai-fredag. Fra Vietnam. Fra Vietnam. Thai-fredag fra Vietnam. Nu er der det hele nemme fredagsstemning på kontoret, for nu skal vi til at hjem. Vi har spist middagsmad, og nu har vi den bærbare oven på hovedet. Og så er det sat med ved at komme hjem. Prøv at se, kan det ud, så det sker ikke noget ved det. Åh, for helvede. Vi ses, gamle ven. Ha' det godt, ikke også? Ses. Og god weekend. Ja, god weekend. Hej. Tak til denne uges sponsor i øvrigt. Faxe Kondi og Morgenhår. Nå. Jeg tænkte lige, at jeg ville afslutte den her vlog ved lige at maskere dem fokus her. Tak. Jeg tænkte lige, at jeg ville afslutte den her dagslog med lige at snakke lidt mere om det der med at redigere. Jeg fik snakket lidt om det her i dag, men synes ikke rigtigt, at jeg kom ordentligt ind på det, faktisk. Det er også mest alt, fordi der er nogen, der nu har skrevet og spurgt, hvor mine vlogs bliver af. Og det er det igen. Jeg ville rigtig, rigtig gerne lave vlogs hver dag, men hvis jeg ikke synes, jeg har overskud, DHB er på fredag, og jeg føler bare overhovedet ikke, jeg er klar til det. Jeg kan ikke finde min nem idé dims, så jeg kan ordne nogle papirarbejde, noget skrive til kommunen, som de kræver. Eller jobformidling. Jeg synes, jeg bagefter de her dage. Jeg handler sådan lidt bagefter. Det er også derfor, hvor jeg sådan, at det overskud og den koncentration, det gør, har jeg bare sagt, okay, vlog, det kan vente. Det betyder så også, at jeg bliver en del vlogs foran, hvilket ikke er dumt. Det kan måske godt være, at jeg alligevel være lidt flere vlogs foran, fordi så kan jeg også komme foran med, hvad hedder den, så kan jeg også komme foran med DHB jo. Det vil nok ikke være dumt, så jeg er fri for at redigere dernede på vloggen. Det vil faktisk være rigtig, rigtig, rigtig smart, hvis jeg lader være med det. Ja, fordi du ved, man kommer ikke til at skulle sidde og bruge et par timer på at sidde og redigere hver dag dernede, der er fuld fart på.
Så det er faktisk bedre at være foran der. Ja. Lad os sige, det er den officielle forklaring på, hvorfor at der ikke har været vlogs her på det sidste. Nu vil jeg gå ind og lægge mig til at sove. Så kan I sove godt? Det tror jeg vel i hvert fald.